Så er vi afsted igen, og jeg ved ikke, om man kan se det, men Kirstine, hun går lige deroppe, og det er simpelthen fordi, at vi er kommet lige lidt sent afsted, eller det vil sige, at ikke sent afsted egentlig, men jeg glemte sådan nogle rabatkoder, man har. Så når der kommer nye til, så får de 30%. Så hvis I skulle have mod på det og har lyst til at komme ned og sige hej nede i FIF, så får man altså 30% til, når det er Kejsersport, hvis man melder sig ind. Så kan man jo løbe på hold 2 sammen med mig. Så det kan være, at det lokker, hvem ved. Men nu vil jeg lige løbe op til hende, og så kan vi lige snakke lidt om, hvad de skal. Fordi I ved jo godt, at vi skal en tur til Vigerslevsmose. Vigerslevsmose. Det er svært at sige. Og Valby Park, og så skal vi ud og lave de der 2 gange 1200-1300 meter. Så det er min plan, men lad os hoppe op til Kirstine og se, hvad de skal. Kom. Så er vi kommet op til den bedre halvdel, Kirstine. Hvor er de skal hen i dag? Ingen steder. Skal I ikke nogen steder hen? Nej, det var fordi, jeg sagde, at vi skal en tur i Vigerslevs... Siger jeg det rigtigt, når jeg siger Vigerslevsparken? Ja. Er der S på Vigerslevsparken? Nej, jeg tror det bare Vigerslev. Jo, Vigerslev. Jo. Nå, parken. Og så løber vi ud i Valby Park efter. Og hvor er de løber hen? Ud til den gule by. Nå ja, den gule by. Og lokomotivværkstedet. Ja, det er jo den rute, jeg også skal have på et tidspunkt. Det er jo så meget smart, når Kirstine har været i gang lidt længere tid end mig, så kan jeg jo bare genbruge alle de ruter, hun har været ude på, som har været en succes. Så det er planen. Nu vil I ryge om, og så vil vi komme afsted et sted. Så var det bump, fordi at vi skal trods alt være der om 10 minutter. Så bliver der grønt. Det er altså ikke mange, vi er i dag. Vi blev 4 til at starte med. Vi se 3 der, og så en foran. Og vi var sådan set en enkelt til at starte med, men så var der nogen på hold 1, der valgte at komme ned og løbe lidt mere. Og det er simpelthen fordi, at alle de andre er på Bornholm. Men vi er nogle stålfaste, der fortsat er. Så det bliver bare en lille hyggetur. Og vi har valgt at skrotte de der tempoture, fordi vi har nogen, der har haft døjet lidt med nogle skader. Så det bliver bare lidt roligt. Så er det bare snakke lidt og hygge, så det er planen. Nu skal vi lige over de her lyshus, vi kom derovre fra. Så over den vej, og nu tilbage igen for at komme over på den anden side. Det havde jeg jo ikke gjort, hvis jeg var alene, så havde jeg bare løbet over vejen. Men i klubben, der er lige nogle regler, man skal følge, så det er i forhold til sikkerhed og alt sådan noget, så vi må hellere følge dem. Nu løber vi afsted igen. Og i dag er det jo sådan set et super godt eksempel på det her med at have en plan B klar. Jeg havde jo planlagt én ting, og så er der ikke så mange, der møder op, hvor folk er skadet. Og så må man jo rette til derefter. Det havde jo ikke gået, at de kommer og siger, at vi har lidt ondt her og lidt ondt der, så jeg går ud og presser dem. Så det tænker jeg, at vi lige vil nævne. Hvis der var nogen, der lige var interesseret i det, så nu løber de derop. Jeg skulle lige tisse, så må jeg jo lige stoppe. Så nu vil jeg løbe op til dem igen, så de ikke løber forkert. Så kan vi jo lige snakke om en anden ting, nemlig den fine røde mand, der er der. Det er nemlig, at i klubben her, der går man over for rød, simpelthen fordi der var en gammel historie, der går på, at der rent faktisk er en på vej ud på tur her, hvor de løber over for grøn mand, og så bliver han altså kørt ned. Han lever stadig i dag, så det er ikke fordi han døde, men det er simpelthen derfor, at reglen hedder, at man går over samlet. Så det tænker jeg, det vil jeg også lige sige. I kan lige så godt prøve at komme så meget med ind under huden på det her løbehold, så meget som muligt, så det bliver så transparent. Det synes jeg selv kunne være lidt sjovt at dele. Så nu er vi på vej ud. Valby Park ligger nede for enden af den her, og hvis I så træningsdagbogen for i går, så ville I også vide, at det var faktisk her, vi løb, hvor det begyndte at regne. Der tjekkede ind, så nu løber de frem, så nu lægger jeg jer ned i lommen igen. Vi ses om lidt. Det er en anden ting, der også er værd at skrive under øret, hvad jeg vil sige, bag øret, når man er ude at løbe. Specielt med flere, det er, at det eventuelt lægger vejen forbi toilet eller vandpost. Så de ting også kan klare. Så nu er vi stoppet ved en vandpost. Jeg er også selv lidt tørstig. Jeg skal sådan set over på den anden side. Nu løber vi videre igen. Så er vi tilbage, hvor vi startede. Og jeg står egentlig bare lige nu og venter på Kirstine, fordi de skulle sådan set være tilbage inden for
ikke forfærdelig lang tid, så det giver en god mulighed til lige at fortælle, hvor langt vi kom. Det blev til 1 time og 6 minutter, og vi løb noget hurtigere end planlagt, selvom vi ikke havde vores tempoblok inkluderet. Så det blev til 4:59, så det passer mig egentlig super fint, at det var i det tempo, fordi det er jo det omkring mit eget jogtempo er, så jeg har også selv fået en masse gode ting ud af træning. Skal vi se, om det er dem, der kommer der. Det kunne meget vel være, at det er dem, der kommer løbende lige der. Så jeg tænker egentlig at runde af. Husk, hop ned, like videoen, og selvfølgelig subscribe til kanalen, så I ikke går glip af alle de spændende videoer. Og i morgen, der kommer noget spændende, og ikke mindst et godt tilbud. Så husk at holde øje med, hvad der sker i morgen. Nu vil jeg smutte. Vi ses næste gang. Hej.